Magnus. Herr Ravn her, og velkommen tilbage til Euro Truck Simulator 2. Okay. Før vi starter her, så er der to ting, jeg gerne lige vil sige. Det første er igen... Tusind tak for jeres support. Subscriber-tallene, de går bare stille og roligt opad. Jeg tror slet ikke, jeg forstår helt, hvorfor. jeg gør altid mit bedste. Uanset hvor dårligt jeg synes, et afsnit er, så synes jeg har gjort mit bedste. Ud fra den dag, og den mængde energi, jeg havde den dag, og alle de der faktorer, der nu ellers spiller ind. Men jeg synes altid, jeg forsøger at gøre 100%, og så kan det godt være, at nogle dage, så er de 100% ikke det samme, hvis det giver mening. Men i kvæg af, at omstændigheden er nogle gange, som omstændighederne er. Det kan man ikke lave om på. Så den anden ting, jeg også gerne lige, så længe at det stadigvæk er lidt nyt, så vil jeg jo gerne reklamere lidt for min Discord-kanal. Og jeg håber, jeg huskede. Det kan jeg faktisk ikke engang huske, om jeg gjorde. Jeg kan ikke huske, om jeg huskede det. Sidste gang snakkede vi også om det. Og der lovede jeg, at jeg ville huske at linke en invitation nede i description. Så det håber jeg huskede sidste gang. Og jeg vil selvfølgelig også gerne prøve at huske det den her gang også. Jeg ved faktisk ikke, om man kan søge server på Discord. Men den hedder så... Mr. Raven LP. Ligesom min YouTube-kanal. Jeg tror også, der er noget med, man kan i YouTube-kanal-indstillingerne. Ligesom man kan sætte sådan et lille Twitter-symbol og et lille Facebook-symbol og sådan noget. Så tror jeg også, man kan sætte sådan et lille Discord-symbol. Det skal jeg også lige se, om jeg kan finde ud af. Okay. Det var mange ting. Her i begyndelsen. Men jeg synes det er vigtigt. Jeg synes det er vigtigt at huske at fortælle, at man værdsætter folk, fordi man ved aldrig sådan rigtigt, hvornår det stopper igen. Okay. Planen i dag er en lille smule sådan noget enten Grimsby. Fordi der har vi også et værksted, som vi ikke har fået taget, selvom vi har været lige nærheden af. Jeg kan ikke huske, Sheffield har vi købt. Ellers så håbede jeg... Jeg håber lidt måske på Grimsby. Fordi så kunne næste video være sådan noget Manchester-Liverpool. Måske Liverpool, og så ind forbi Manchester og tage den. Og så kan vi køre til... Charlies... Det ved jeg ikke lige, hvor man udtaler. Ja. Ja. Edinburgh. Glasgow og Aberdeen til sidst, måske. Ja, det tror jeg sådan ligesom er målet. Og så vi godt nok kørt os selv op i den fjerne ende af England, til når vi så skal videre til for eksempel Holland. Holland kunne godt være et sted, vi tager næste gang. Man kan sige sådan noget som Holland, Belgien, Luxembourg. Det kunne måske godt være sådan noget, man tager i en kører, for det ser ikke ud som, der er så mange byer. Så spørgsmålet som, vi skal gå Frankrig eller Tyskland efter der. Jeg synes egentlig, det er meget, jeg synes faktisk, det er meget fint lige at have det her med, at man tager et land og gør det færdigt. Det er både sådan, når man sådan har fanget hele, hvad skal man sige, kortmakernes, hedder det. I don't know. Dem der har lavet kortene. Hov, lad nu her. Kortene, sådan deres jeg forestiller mig lidt, at CSC, eller er det ikke det hedder? Jo, sådan er. Developerne har sådan siddet og delt folk op i hold, og så der er måske en 2-3 stykker, der sidder og lavet Tyskland. Og så har de måske været tyskere, så de kender sådan, hvad skal man sige, når man kører på motorvejene i Tyskland, så kender de sådan lidt følelsen, og hvis man kører ned ad de små veje i Tyskland, så kender de sådan ligesom følelsen og udtrykket, og
stemningen af Tyskland. Jeg har ingen idé om, at det er sådan, det fungerer, men det forestiller mig lidt. Så når man sådan ligesom tager værkstederne i et land ad gangen, sådan som man har, ja, jeg ved ikke hvad, en år, en 10-15 videoer i England alene, eller Storbritannien alene, så tænker jeg, at så har man nået at få stemningen af Storbritannien. Også selvom det bare er ud af cockpittet på ens lastbil. Ja, Sheffield var så den eneste, jeg havde været i. Snakket om Grimsby, ikke? Jo, og så over til Manchester Liverpool. Så der er ikke noget Grimsby der. Så lad os prøve herover. Håb på, at der er noget Grimsby. Grimsby? Newcastle? Nej. Der er tre forskellige. Jeg har ikke lyst til at køre med en box-trailer igen. Så lad os prøve at tage noget wheat, noget corn. Corn. Ja, det er den, vi kører med. Sådan lidt i forlængelse af det her med. Og det kan godt være, at det bliver lidt deprimerende. Men i forlængelse af det her, man ikke ved med, hvornår noget slutter. Og så tænker jeg, vores givende situation lige i øjeblikket, i hvert fald her i Danmark med nedluk og sådan nogle ting, og corona. Så bliver det sådan lige pludselig lidt, hver gang man så hører et eller andet, nu mine forældre skulle have været forbi, og så ringer min far og siger, vi kommer ikke alligevel, fordi, og det kan jeg jo godt høre i telefonen, at jeg er blevet mega snottet, og min far, han er 68. Og så er det sådan lidt, men er du så blevet testet? Nej, det er bare en forkølelse. Så siger man, okay, hvis du får det værre, så skal du altså teste. Så. Jeg har ikke hørt noget endnu. Så jeg håber jo, at det bare er, som han siger, ej, det er bare en forkølelse. Ja. Derfor så synes jeg, det er vigtigt, at man siger til folk, når man værdsætter dem, og folk, der betyder rigtig meget for en, at man husker at sige, at man elsker dem en gang imellem. Det er vigtigt. I mine øjne, i hvert fald. Og man kan sige, ja, uden min far og mor, så var jeg aldrig blevet født, jo. Så man kan sige, jeg skylder dem jo ligesom stort set alt, jo. Så ja. Jeg tænker, sidste video endte jeg med at snakke hele vejen. Jeg ved ikke, jeg kan ikke helt lure. Jeg har ikke noget med at snakke hele vejen. Man kan sige, nogle gange, når jeg sådan har optaget et par videoer i en kører, fordi jeg ved, at jeg skal noget næste weekend. Eller måske bare gerne lige vil være lidt foran, i stedet for altid at skal stresse over, at jeg skal nå 2 7 days, en Batman og en Euro Truck. En weekend, og jeg skal også helt streame, og jeg skal også lige nu at redigere og render dem alle sammen og uploade dem og lave thumbnails, og det kan godt være, at min description er rimelig primitiv, men de skal jo trods alt lige også laves, og så skal de jo så lægges som planlagte, og der skal laves hvad hedder det så, tags og alt muligt mærkeligt. Så der er mange ting i at lave en video, og hvis det tager mig en times tid at optage en video, så tager det mig også cirka en times tid at redigere og render den. Ja, det er faktisk nok mere halvanden time måske at redigere og render dem. Og så skal den uploades, der kan jeg godt lave noget imens. Og det kan jeg også godt med den supercomputer, jeg kan også godt lave noget imens jeg render. Men hvis jeg laver noget imens jeg render, så tager det måske 50% længere tid, hvis jeg ikke laver noget. Så ja, der er nok at lave.
Så nogle gange, så når jeg optager måske 2 Euro Truck videoer ud i en kører, som for eksempel den her, og den sidste video. Så hvis jeg har den første video, ender næsten altid med sådan en meget snakket video, og så får jeg lidt snakket alt det, jeg egentlig havde lyst til at snakke om, og så ender jeg sådan lidt med, hvad skal vi så snakke om? Og jeg kan sagtens finde på noget, jeg kan bare, det ved jeg ikke. Jeg læste en eller anden, jeg sad i sengen i morges, og kiggede Facebook. Sådan en anden proces af det der med at vågne op, ikke? Og så var der sådan et. Så var der en Facebook, der foreslår mig en kanal, jeg kan være med i. Eller en Facebook-gruppe, hedder det så. Fordi jeg synes godt om DR-nyhederne. For det første undrer jeg mig, fordi jeg har synes godt om DR-nyhederne. Hvorfor får Facebook til at tro, at jeg er imod masker i forbindelse med corona? Jeg tænker ikke, at DR på sin vis har udtrykt en eller anden holdning omkring, at masker er sådan en frihedsberøvelse, og det er fuldstændig unødvendigt, eller eller andet, som den her gruppe jo så tydeligvis ud fra navnet, fordi de skriver anti-maskers, eller for os, der er imod tvungen brug af masker. Anyways, det var et tidsspring. Jeg trykker så på den, for jeg tænkte, jeg synes, jeg var lidt overfrisk her til morgen, så jeg kunne godt lige håndtere det her med at se nogle dumme mennesker udtale sig dumt omkring noget, som er medicinsk bevist er en god idé. I går havde statsministeren jo så et pressemøde, og man sådan besluttede sig for, at nu skulle man til at gå med maske på restauranter, caféer og sådan nogle ting, medmindre man sidder ved bordet. Så hvis man rejser sig op for at gå på toilettet, så skal man tage sin maske på, gå på toilettet, komme tilbage, tage masken af, og så kan man sidde og spise og drikke og hygge sig med sine venner. Så er der så en dame, der skriver, at hvad fanden er det for noget? Hvorfor er det, man lige pludselig skal til at have en maske på, når man er på café? De skulle til konfirmation, og de var så blevet kontaktet af dem, der havde inviteret dem og sagt, husk nu at tage jeres masker med, fordi at vores konfirmation foregår efter klokken 12. Så at der skal man jo have maske på, fordi det træder i kraft fra i dag klokken 12. Og så skriver hende her damen, så hun synes, det er for dårligt. Og hvad der er forskel på, fordi de havde den her café, eller de skulle på den her café, men de sad jo i et separat lokale og sådan nogle ting, og hvad der er forskel på, at man sidder på en café i et separat lokale, kontra at man sidder hjemme privat hos dem, der nu havde, hvis de havde valgt at holde konfirmationen derhjemme. Jeg gad ikke at gå ind i diskussionen, men man kan sige, hvis det er, at forholdene på den pågældende café gør, at man har direkte adgang til det her adskilte lokale, som man lejer ud til privatfester direkte fra gaden af, og man ikke skal igennem resten af caféen for at komme på toilettet eller hente noget i baren eller et eller andet, så kan jeg godt følge. Så kan jeg teoretisk godt følge, hvad forskellen så ved at holde konfirmationen på caféen kontra derhjemme. Det kan jeg godt se. Men hvis vi lige tager alle de andre betragtninger, i alle de caféer, jeg har været på, hvor vi har holdt privatfest, så har man skulle gå igennem hele caféen for at komme til privatlokalet. Og hvis man skulle have noget, så skulle man den samme bar som resten af caféen. Man skulle også bruge de samme toiletter som i resten af caféen. Jeg tænker, at det er de færreste caféer, der har indrettet deres privatfestlokaler sådan, at der er separat bar, separat serveringsbord, separat toilet for faciliteter og separat indgang. Nej. Nå, anyways, det var egentlig ikke så meget hendes kommentar, for jeg kunne egentlig godt følge hende lidt. Og så var det sådan lidt, jamen du har ikke tænkt tanken færdig, Kevin, inden du skrev den her besked. Det var sådan mine tanker til hende, omkring hendes udbrud. Hun synes, det var så synd for konfirmanden, hvis folk skulle have masker på.
Så er det bare sådan et, prøv at høre, hvis nu I kommer alle sammen med corona, så bliver konfirmanden da mere ked af at få corona, og ende med at få lungeskader, og miste sin lugtesans, og hvad der nu ellers er af ting, man har opdaget, der er sådan af senfølger, af at have været smittet med corona. Anyways. Det var ikke hendes besked, stadigvæk. Videre. Så to beskeder nede i den her tråd, er der så en dude, der udtaler sig. Og det var det, der sådan, det var det, der fik mig til bare at sige, okay, nu lukker jeg den her tråd, fordi hvis man kun skal to beskeder ned, og så falder det her kort, så skriver han, ja, vi danskere, vi er jo så regelrytteragtige, og vi er så glade for regler, og det var jo også derfor, at vi elskede nazisterne helt frem til 1943. Og jeg var bare sådan lidt, what the freaking sagde du lige der. Det var godt, at det var den tredje besked. Og så havde idioten allerede smidt nazistkortet. Det var så fucked up. Og det var sådan lidt, ja, fordi at alle os danskere, som følger reglerne, fordi vi gerne vil passe på hinanden, os selv og på vores kære, vi er så også de samme mennesker, som synes nazisterne var helt vildt gudeskønne. Det er klart. Hold nu freaking fucking what, man. Det var så dumt, altså. Og jeg tænkte, shit. Nå. Anyways. Så ja. Jeg kan sagtens finde et eller andet, vi kan snakke om. Fordi vi alle sammen oplever et eller andet. På et eller andet tidspunkt. I løbet af en dag. Det kan også være, hvis der er en, der lige siger den rigtige ting, så bliver man lige triggeret i en hukommelse af noget, der er sket for 20 år siden, som egentlig havde gjort et stort indtryk. Men fordi der sker så mange ting i ens liv, for de fleste mennesker i hvert fald, så er den der stadigvæk hukommen, eller mindet, men den skal ligesom triggers. Og det er sådan måske lidt i forlængelse af det, jeg snakker om i sidste video. Omkring det her med forskellen mellem YouTube og Twitch. At det, der gør, at det er lidt nemmere at være på Twitch, det er, når der er folk i chatten. Fordi når folk skriver noget i chatten, så kan de trigger et eller andet. De kan spørge om et eller andet. Har du nogensinde været i Frankrig? Ja, jeg har faktisk været i Frankrig. Vi boede i Reims. Vi har kørt med lyntog med 250 km i timen. Det var vildt fascinerende. Og så ind til Paris, og så gå rundt i Paris, og det var så fucking varmt, mand. Der var 37-38 grader den dag, vi var i Paris. Og vi svedte som... Ja, ikke som svin, som man plejer at sige, fordi grise sveder faktisk ikke. Men så som et andet dyr, som sveder rigtig meget i varmen. Men det var stadig en fantastisk oplevelse at være i Paris, og se Eiffeltårnet og Triumfbuen og alle de der ting, som man ser, og vi nåede at gå 22 km, og vi var fuldstændig smadret, da vi så sad i toget på vejen hjem. Så det var lige før, da vi skulle rejse os for at sidde i toget, så kunne vi gå fra stationen i Reims op til vores hotel, fordi nu havde vi siddet stille lidt, og der var lidt aircondition og sådan noget i toget, men ja, det var stadig fedt. Ikke sådan nogle ting, det sker lidt nemmere i Twitch, når der er folk i chatten, hvis man skal tvinge sig selv til at komme i tanke om noget, som kunne være interessant for nogen at lytte til, så skal man, det kan godt være, så trigger man sig selv i en eller anden hukommelse, og så sidder man og snakker om det. Men dem, der så kommer ind, de er pisse ligeglade med Frankrig. What the fuck? Ja, Frankrig, det er nederen. For dem, ikke for mig. Håber, det giver mening. Så ja, altså, jeg kan sagtens snakke. Jeg kan snakke om hvad som helst. Og jeg kan snakke om det hele tiden. Spørgsmålet er, om det er interessant. Det er jo det, der er det store spørgsmål. Fordi hvad interesserer folk sig for? Det er også derfor, jeg prøver at lokke jer til at skrive et eller andet, I kunne tænke jer, jeg snakkede om. Det kunne være, hvad din yndlingsserie? Og hvis det nu er, at vi så har snakket om det i et afsnit, så kunne det næste spørgsmål om, hvem er så den yndlingsperson for den serie? Eller en serie række spørgsmål, sådan, så det er, hvad er din yndlingsserie, hvad er din yndlingsperson for den serie, hvad er dit yndlingsafsnit, altså,
det kunne trigger nogle ting, som i hvert fald gjorde, at ham, der spurgte, eller hende, der spurgte, fandt det, jeg snakkede om interessant. Og så var der trods alt en, der fandt det interessant. Men det er ikke nemt. Det er ikke altid nemt, i hvert fald. Ikke, nu når vi til et punkt, hvor at jeg kunne godt lave en speedy upbit, men vi er egentlig også ved at være så tæt på, at det også bare ville være, det ville være den korteste speedy updel. Det ville være sådan 10 sekunder. Så ville det bare lige være en af de der sådan 10 sekunders intro lydklip, jeg har taget fra YouTube, sådan. Ja, så er vi her. Det kunne jeg selvfølgelig også gøre. Men ja. Når man snakker om serier, så er det også sådan et stort emne. For eksempel, og nu siger jeg noget meget kontroversielt, noget som jeg tror, der gør, at hvis du lytter efter, eller lytter med, eller nok mere, at så vil du sandsynligvis falde ned af stolen. Og det er, jeg har ikke set et eneste afsnit af Game of Thrones. Jeg stille lige et par sekunder mere, så du lige kan sætte op igen. Men det er jo faktisk kontroversielt. Fordi alle har jo set Game of Thrones. Ikke mig. Jeg kender faktisk et par stykker, som aldrig nogensinde har set Game of Thrones. Hvorfor har jeg ikke set Game of Thrones? I don't know. Den er på HBO. Jeg er ikke HBO. Jeg ved ikke engang, hvor det blev vist til den sådan live i fjernsynet. Har det været P3? Kanal Plus, eller hvad hedder de, de der kanal 4, 5, 6, 7, 8, 10, 10, 11, 12, eller hvad de hedder. Dem har vi ikke. Det kunne være en forklaring. Vi besluttede os for sådan relativt, lige da vi flyttede i hus, eller da vi boede i lejlighed, der havde vi en tv-pakke, og det var sådan en, der var, hvad skal man sige, bundet til lejemålet, og det skulle man bare have, for de havde alle andre. I lejemålet. Man kunne ikke rigtig, jeg tror ikke, man kunne melde sig ud af det. Jeg kan ikke huske det. Det kunne man måske godt, det ved jeg ikke. Men vi havde det i hvert fald. Der tror jeg da også, der var nogle serier, som man så som. Det var fordi, dengang var der ikke så mange kanaler, og der var ikke Netflix og sådan nogle ting. Så dengang så man bare serier. Det var det, man gjorde. Fjernsynet kørte. Men vi besluttede os så for, at vi flyttede i hus. Fordi hvis vi skulle have en tv-pakke, vi ville egentlig meget gerne have, på det tidspunkt, vi ville gerne have Discovery Channel, fordi der var nogle ting, vi så på Discovery Channel, som vi gerne ville blive ved med at se. Mythbusters, og jeg kan sgu ikke huske, der var nok også nogle andre ting. Jeg kan ikke huske dem alle sammen lige nu. Og jeg generelt set har altid været glad for at se de her videoer omkring store maskiner, for eksempel. Så Discovery Channel, og så News. Vi fik så begge, og for at skulle have begge dele, så skulle vi have den store tv-pakke. Og så kom der et eller andet politisk omkring, at man skulle have TV2 ud af licensaftalen, eller de kun skulle være mindre del af licensaftalen, eller hvad det var for noget. Og det betød så, at TV2 så begyndte at have mulighed for at streame deres kanaler. Og hvis man skulle have TV2, så skulle man betale, var det 20 kroner, tror jeg det kom til at koste bare at have TV2. Ja, TV2 og TV2 Øst, og hvad det hedder. Men kun TV2. Hvis man så skulle have TV2 og Zulu og Fri og News og sådan nogle ting, så kostede det 79 kroner. Og så skulle man så have det som en streaming ting. Og eftersom man havde smart TV, eller det tidspunkt havde vi ikke, der havde vi jo så PlayStation med Netflix og sådan noget lignende. Så vi sagde de der TV-pakker op, det kostede jo fandme 590 kroner om måneden. Hvis jeg så fik den samme hastighedsforbindelse internet, som der var i TV-pakken og internetpakken, så kostede den jo en tredjedel. Så hvad? 200 eller andet. Og så 79 kroner for TV2. Og så havde vi News.
og TV2 selvfølgelig. Og så tænkte vi, så prøver vi en af de der streamingtjenester, vi vidste ikke lige, hvad der var, så vi startede med, eller vi vidste godt, hvad der var, men vi vidste ikke, hvad for en der var bedst, og hvad der var mest på, vi gad at se og sådan noget. Så vi startede bare i stedet, så blev vi enige om, at når vi har set det, vi vil se på den, så opsætter vi den, og så fik vi en af de andre. Så vi startede med Netflix, og det er så, hvad, 6 år siden. Og jeg synes, nu er vi sådan begyndt så småt at løbe tør for ting, vi egentlig gider at se. Så lige nu der sidder vi og ser nogle af de ting, så vi tænker, måske er det her noget for mig. Og hvis det er noget for mig, så ser vi det, og hvis ikke det er noget, så sletter vi den fra vores liste. Og så er der de serier, som vi er i gang med, som ikke er slut endnu, og der kommer flere episoder. Så der er man jo nødt til lige at vente og se, hvad kommer der så. Det var ikke den vej. Nå, det er fint. Men det der med at købe flere streamingtjenester, så betaler man jo til nogle af dem, uden at man bruger dem. Mens man ser på en af dem, man så bruger. Det virker bare sådan en spild af penge. Så medmindre man kan få sådan et eller andet, du ved, telefonabonnement, hvor der også er streamingtjenester med, sådan flere forskellige, hvor man så måske, I don't know, man får alle streamingtjenesterne til halv pris normalt, så begynder det måske at være lidt interessant. Men ellers så det der med at købe flere streamingtjenester på en gang, det synes jeg bare virker sådan lidt. Så ja. Nå, det var den her video. Jeg fik snakket om mange mærkelige ting, fordi jeg ligesom prøvede at illustrere, at man godt kan snakke om en masse mærkelige ting. Selvom der ikke er en chat, der stiller spørgsmål. Anyways. Jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg håber jo, at hvis I ikke synes om mig, og I bare synes om spillet, så kan I jo altid mute mig og have noget musik kørende i baggrunden, mens I ser landskabet. Hvis det er landskabet, I kommer for. Men, anyways. Hvis I kunne lide videoen, så giv den en tommelfinger opad. For at vise jer support. Hvis I har nogle spørgsmål, emner, hvad som helst, så smid en kommentar ned i kommentarfeltet. Hvis I er nye her, så overvej at abonnere. Og det sidste, jeg bare vil, det er at ønske jer alle sammen en rigtig god dag. Have fun gaming. Bye!